Patricia? Hej. Hej. Hvem er det? Det er Dennis. Hvem, Dennis? Ja, Dennis, det er mig nede fra centret, der træner sammen med Peter. Hvor har du mit nummer fra? Jamen, jeg fik det af Peter, som har fået det af Charlotte. Okay, nå, men jeg har altså fri i dag. Jamen, det var ikke derfor, jeg ringede. Hvorfor ringer du så? Jamen, jeg ringede egentlig fordi, at jeg ville høre, om jeg ikke måtte invitere dig ud at spise. Jeg tænkte bare, om du ikke havde lyst, sådan. Ja, jeg skal nok betale på det. Hvornår? Hvad siger du til i aften? I've got this girl at the other end of the town where I live. Long brown hair and buds that fight to get up. She drops by when she's done at school. Her friends all off at the mall. Lipstick on, her lollipop mouth and blue-green bubblegum eyes. And we'll be making sweet tar star loving. And we'll be making sweet tar star loving. Tak for hjælpen. Har du haft en god dag? Ja. Jeg har tænkt mig, at du skulle lave flæskesteg til os i aften. Hvad siger du til det? Er det noget galt? Jeg er ikke hjemme i aften. Jeg har lavet en aftale. Hvad mener du med det? Jeg har en aftale med Peter, vi skal blive biografen. Jamen, det er jo fredag. Jeg har altså en aftale. Det lyder da hyggeligt. Jeg kan også bare spise flæskesteg alene, eller spille kort alene. Jeg troede, vi havde en aftale. Mor. Det er fint. Jeg finder ud af det. Hvis bare man kan bryde aftaler sådan lige på den måde der, så... Lad mig gøre det der. Hvad hvis jeg nu laver maden til dig, og så går bagefter? Kom, skal jeg ordne det her. For en tre måneder siden, jeg var en tur. Er sværen blevet sprød? Det er som vi plejer. Skal du ikke også have sovs? Den går med træningen. Det går meget fint. Jeg synes, du har været lidt
meget dernede på det sidste. Ja, men nu er det ligesom heller ikke så lang tid til det, så... Og det ved du også godt. Du har også nogle pligter her. Det kan jo også blive for meget af det gode. Skal du ikke snart til at finde dig en mand? Man kan ikke stole på mænd. Du minder så meget om din far. Jeg smutter. Hvad gør du? Ja, jeg smutter. Du kan da ikke bare gå. Girl at the other end of the town where I live. Long brown hair and buds that fight to get up. She drops by when she's done at school. Her friends all off at the mall. Jeg vil gerne have en mere. Jamen, jeg tager også en cola mere. Hvordan kan det være, at du ikke drikker? Det passer så ikke ligesom til træningen. Så drak min far også. Nå. Hvor bor du henne? Nede på Kirsebevej. Nede bag stationen i nummer 12. Alene? Ja. Det er lige her, hvor jeg skal se. Hvornår har du egentlig sidst haft en kæreste? Det er et stykke tid siden. Hvordan kan det være? Jeg synes ikke rigtig lige, at jeg har mødt nogen på det seneste. Det var hyggeligt. Ja. Tak for pizza. Hey Dennis. Jeg skal over mødes med nogle veninder nu. Jeg ved ikke, om du har lyst til at tage med. Kunne I tænke noget at drikke, eller? Ja, ja. Rigtig gerne. Okay. Hej. Hej. Hvad så? Tag der. Værsgo. Nej, tak. Nej. Jo, det gør det. Skål. Skål. Hold da op. Hvor har I været hjemme og spise? Jamen, vi har været på den der lille hyggelige en. Den der nede ved tanken. Pizzeriet? Ja. Jeg fik lige en lem med ananas, og Dennis fik noget kylling. Nej. Hvordan er det noget? Hvordan er det blevet så stor? Ja, jeg træner en del, ikke? Så i øjeblikket så er vi ved at gøre mig klar til DM her til september. Okay. Nå. Ej, prøv lige at vise. Prøv lige at vise pigerne, at du spænder dine ord.
Ej, prøv at tage din trøje af. Så sover vi. Jo, bare lige for at se dine muskler. Niks. Jeg kan også helt vildt godt se. Ej, jeg tror, det er super flot, Dennis. Bare lige hurtigt. Må vi ikke lade? Okay, så kun én gang. Ja, én gang. Én gang. Okay. Okay. Oh my. Ej, hvor ser du vildt ud, altså. No way. Ej, hvor ser det vildt ud. Var filmen god? Jeg har hygget mig. Undskyld. Har du drukket? Du minder så meget om din far. Du sad din trøje omvendt på. Godnat, mor.
der sove hos dig i nat? Ja. Sov godt. Lige måde. Get up. She drops by when she's done at school. Her friends all off at the mall. Lipstick on her lollipop mouth and blue-green bubblegum eyes. And we'll be making sweet tar star loving. And we'll be making sweet tar star loving under the figgy fig tree, under the figgy fig tree, under the figgy fig tree.